Hvad er klokken? Ja, det ved du sikkert lige så godt som jeg, fordi det er sådan, at danskerne i gennemsnit tjekker deres ur 18 gange i døgnet. Det er jo det med det moderne, effektive samfund, at det bygger på, at vi har den samme forståelse af urets minut- og sekundtal. Sådan har det ikke altid været. Vi skal faktisk bare 100 år tilbage i tiden, så var der store forskelle på tiden mellem øst og vest. Det vil jeg fortælle en historie om. Og for at jeg kan gøre det, så vil jeg tage jer med en tur til Viborg. Op til midten af 1800-tallet fremgik øh, Viborgs officielle tid af det lokale ur, altså det på Domkirken. Det blev stillet efter solens gang hen over himlen, og når solen var lige over Domkirken, så var klokken officielt 12 i Viborg. Problemet opstår først, når der er to uger, og da den næste standardtid kom til Viborg i 1840. Den kom med nogle hurtiggående chancer, hvis fører var forsynet med nogle meget nøjagtige lommeure. Det var dengang, at det var nødvendigt, at posten kom frem til tiden, og at man kunne lave nogle præcise køreplaner. Det skabte en masse postyr. I et avisindlæg fra 1846, der kan man læse en klage over, at uret på Viborg Domkirke går unødagtigt. Det er sådan, at øh, den lokale klokker ikke rigtig har fået trukket øh, uret op og rettet dagligt, øh, og så længe man kun har haft den ene viser at forholde sig til, så har det heller ikke været noget problem. Nu har man postfølgeurene og øh, sammenlignet med, og så kan man se, at der lige pludselig er to tider, man skal følge. Så klokkeren tog sig sammen og fik rettet uret og indstillet, og derefter var alt godt. Men så en dag kom Statstelegrafen. Der blev indrettet en station i Viborg i 1857. Og de her nye signaler, de blev sendt med lysets hastighed. Det betød, at når man sendte et telegram fra København lidt efter middag, så ankom det til Viborg allerede lidt før middag, altså til sydenlandene flere minutter før det var afsendt. Det skabte problemer. Det betød, at når telegrafisterne mødte op på den lokale station øh, hen på morgenen, så havde deres københavnske øh, kolleger allerede siddet i et kvarters tid og trillet tommelfingre i København. Det duede ikke og derfor øh, skrev øh, telegrafstationen i avisen, at man fremover ville følge Københavns tid. Så ifølge telegraftid var det altså middag i Viborg, når den var i 12, 12, ifølge Viborg-tid. Dermed havde telegrafvæsenet løst et problem. Til gengæld havde borgerne i Viborg fået et andet problem, nemlig at de nu skulle følge to tider. Men det skulle blive meget værre. For postvæsenet ville også have sin egen tid, og den skulle følge Københavns tid, bare ikke i Jylland. Fordi her ville man på grund af den vestlige placering gerne få den til at mene om lokaltiden, så derfor skulle det lægges 10 minutter til. Ifølge posttid var det altså middag i Viborg, når den var 12.02 ifølge Viborg-tid. Det skabte et stort problem for borgerne i Viborg, for nu havde man tre tider at følge. Nu skulle man næsten tro, at det ikke kunne blive meget værre. Men det skulle det. Fordi i de her år, der blev der anlagt jernbanelinjer over hele landet. Og når man rejste mellem øst og vest, så kunne de rejsende hurtigt fornemme, at der var noget, der ændrede sig fra by til by. Der var simpelthen en ny tid i enhver ny by. Og det skabte nogle store problemer, fordi så var det svært at udregne ankomsttider og rejsetider og afgangstider osv. Så et eller andet måtte der gøres ved problemet. Derfor besluttede det sjællandske jernbaneselskab at skabe en særlig jernbanetid. Den skulle følge Københavns tid, øh, dog kun på Sjælland. Der går ikke længe, så bliver der oprettet et særligt jysk-fynsk jernbaneselskab, og det havde ikke rigtig til sinds at følge Københavns tid. Så da jernbanen i 1863 kommer til Viborg, der følger man i første omgang lokaltiderne. Det betyder for eksempel, at hvis man nu skal en tur fra Viborg til Randers, så tager det 1 time og 35 minutter ifølge køreplanen. Til gengæld skal man lægge 5 minutter oveni, når man skal den modsatte vej, simpelthen på grund af solens gang hen over himlen. For at få tiderne til at passe sammen mellem Jylland og Sjælland, først og fremmest, så var man nødt til at indrette en særlig jysk-fynsk jernbanetid. Ifølge den skulle man altid trække 10 minutter fra, uanset hvilken by man befandt sig i. Det skabte nogle problemer. Ifølge jernbanetid var det altså middag, når klokken var 12.10 ifølge Viborg tid. Så nu havde byen altså fire tider. Der var total forvirring. Problemet var det samme over hele verden, så hvordan løser man det? En række amerikanske jernbaneselskaber gik i 1883 sammen om at skabe en ny tidsstandard. Ifølge den skulle verden inddeles i tidszoner og følge Royal Observatory i Greenwich, lidt uden for London. Herefter kunne verden opdeles i en melon, broderligt fordelt i 24 skiver, og tiden ændrede sig kun med en time ad gangen, når man tog 15 længdegrader i den ene eller den anden retning. Det var jo vældig praktisk, så ideen den spreder sig hurtigt. For Danmarks vedkommende, der går den 15. længdegrad som en lige linje ned igennem Bornholm. Det vil sige, at da Danmark den 1. januar 1894 tilslutter sig den her nye tidsforståelse, der skal man fremover til at følge det, vi kunne kalde gudhjemtid. Det er faktisk det princip, vi stadig følger, Øh, måske lige ud over, når vi engang imellem følger den såkaldte sommertid. Det vil sige, at vi meget let kan udregne timetal og minuttal og sekunder fra land til land, fra kontinent til land og over hele verden. Og nu er min tid gået. Jeg siger tak, fordi du brugte din tid på at se med.